Igen, får man höra. Sådan. Han hopper helt ned og løber efter dig. Ja, godt. Han ligger ned, han er ramt. Jeg er knocket. Der var flere, eller hvad? Jeg troede, du knocket en. What? Hvor mange er de? Ja, jeg tror der var en ekstra der. Fordi jeg blev knocket bagfra. Så... Ej, okay, det er godt skud det der. Så har de været tre? Jeg ved ikke hvad der skete der.